Spørg om corona. Ledende eksperter og forskere svarer nu på dine spørgsmål om corona. Det gør de fra kl. 18 til 19, og du kan stille dine spørgsmål på Facebook, på sms til 4040 25 32, eller ved at ringe til 35 86 67 90. Velkommen til Spørg Direkte, som i den her tid handler om corona og dens konsekvenser for mennesker og samfundet. Jeg hedder Knud Josefsen. Jeg kommer fra Rigshospitalet, fra Bartholin Instituttet, hvor vi arbejder med immunologi, så det vil sige immunsystemet og de virkninger, som infektioner har på organismer. Vi skal snakke om corona, som sagt, i aften, og det bedste ved det her program er simpelthen, at det er jer ude i stuerne, som kan bestemme, hvad vi skal snakke om, og hvad programmet skal handle om. Så bare fyr den af med nogle spørgsmål, og hvis vi er heldige, så kan jeg svare på dem. Hvis ikke jeg kan, så er det enten fordi jeg ikke ved det, eller også er det fordi, at man ikke ved det, fordi vi lærer rigtig meget om den her virus i de her dage. Det er jo en ny virus, og der bliver lavet masser af studier, der kommer masser af nye studier ud. Det man kan sige, det er jo, at der har været nogle tiltag i gang her den sidste lille uges tid, og kort kan man sige, at det har faktisk hjulpet, hvis man kigger på antallet af nye tilfælde, som man har set her den sidste uges tid, så peakede det faktisk i onsdags, og det var der, hvor statsministeren gik på tv og fortalte, at der ville være nogle restriktioner med hensyn til arbejde og bevægelse osv. Og faktisk så faldt nye infektioner de følgende dage hen til weekenden. Så det har faktisk hjulpet. Og når man ser på, at det totale antal af infektioner stadig stiger, så er det selvfølgelig fordi, at der var nogle infektioner, som man ikke kendte til, som stadigvæk har sat sig på den her stigningskurve. Men det, der er vigtigt, det er, at antallet af daglige nye infektioner faktisk er faldende. Så har vi fået det første spørgsmål, og der er en, der spørger, om han ikke ved, eller hun ikke ved, om hun har corona eller almindelig influenza. Og det kan jeg godt forstå, fordi symptomerne minder faktisk meget om hinanden. Man får i begge tilfælde nogle infektioner eller nogle symptomer fra de øvre luftveje, så man kan få noget snue, og man kan få noget hoste, og man kan også føle sig almindeligt dårlig. Og faktisk kan man ikke rigtig klinisk stille den her diagnose, fordi man kan være hundesyg af influenza, men man kan også være hundesyg af corona, og man kan også være stort set ikke syg af influenza, det kan man også stort set være af coronainfektion. Så den eneste måde, man faktisk kan se det på, det er faktisk ved at blive testet, og der laver man en DNA-test. Man tager simpelthen noget af det materiale, man har i mundhulen eller i luftvejene, øvre og nedre luftveje, hvor man nu har symptomerne fra. Og så isolerer man DNA'et, altså arvematerialet fra virusen der, og så ser man, om de sekvenser, som man forventer er i arvematerialet, rent faktisk er til stede. Og hvis det er det, så har man infektionen. Så klinisk kan man ikke rigtig stille en diagnose, men man kommer rigtig langt, hvis man laver en lille historisk tilbagegang og ser, hvad man har været sammen med og hvor man har rejst henne, så kan man få en god idé om, det kunne være det ene eller det andet. Men klinisk, der vil jeg sige, der kan man ikke sådan umiddelbart skelne de to faktisk. Så kommer der et spørgsmål, hvorfor man ikke skulle nøjes med at isolere den udsatte gruppe i stedet for at lukke hele landet. Og det er faktisk et meget interessant spørgsmål, vi kan faktisk ikke rigtig sige, hvad der er det bedste i øjeblikket. Der er forskellige strategier rundt omkring i verden, og Danmark har altså været, og også nogle af de europæiske lande, har faktisk været at lukke landet mere eller mindre ned. I Frankrig har man lukket det ned, og jeg så lige her til aften, at Macron han overvejer noget udgangsforbud, som der i øvrigt også har været lidt rygter om her i de danske medier her til aften. Men det er nogle strategier, som går på, at man altså isolerer forskellige grupper af patienter og raske fra hinanden, så de ikke smitter hinanden. Men der er mange andre ting, man kan gøre. I Sydkorea har man valgt en fuldstændig anden strategi. Der foregår alting fuldstændig, som det har foregået indtil, at den her epidemi den holdt sit indtog i landet. Man har gjort det, at man har testet, og så har man testet, og så har man testet igen og igen og igen. Og faktisk har man så mange tests, at man har altså testet 5.000 gange per million indbyggere i Korea. Og det har man også gjort i Italien, men hvornår man har gjort det, ved jeg faktisk ikke rigtigt. Men Italien ligger også højt, og de andre europæiske lande ligger relativt lavt.
Men det, der har betydet i Korea, det er, at man faktisk har kunne holde samfundet i gang, fordi folk har været så hensynsfulde, at hvis de er testet positivt for coronavirusen, så har de holdt sig hjemme, og de har bare ventet til symptomerne er klinget af. Så man har haft man har haft ret godt fat om sygdommen, kan man sige, i Korea. Men det er, som sagt, forskellige strategier, som man har lagt ud i forskellige steder, forskellige lande. Og når det hele den her historie er overstået, så vil man langt hen kunne sætte sig ned og analysere data og se, hvad der rent faktisk var det bedste. Og vi har et sms-spørgsmål igen. Kan man blive smittet med corona, hvis man allerede har været smittet en gang? Det kan man faktisk godt, men det ser ikke ud som om, at det er noget, som er særligt hyppigt. Der har været beskrevet tilfælde, men det er sådan en enkeltstående tilfælde. Så for alle praktiske formål, så tror vi i øjeblikket, at coronavirusen den opfører sig som de fleste andre infektiøse agens, som det hedder, altså som de fleste andre mikroorganismer, med at når man har haft den en gang, så er man immun over for den i kortere eller længere tid bagefter. Så kan man sige, hvorfor gælder det samme ikke for influenza? Og der kan man sige, at det er faktisk fordi, at det er en forskellig influenza-stamme, som kommer hvert år hen over kloden. De her influenza-stammer, de starter som regel nede i Sydøstasien, og man regner med, at de ændrer sig hver år på grund af, at mennesker og dyr, de lever så tæt sammen på de her markeder, og at der simpelthen er stammer, altså menneskestammer og for eksempel fuglestammer, som kunne inficere en gris for eksempel. Og når to stammer så inficerer samme organisme, så kan de udveksle genetisk materiale, og på den måde kan virusene blive meget forskellige fra år til år. Der er så også nogle af karaktererne, karakteristikaen kan man sige, af de her influenza-virus, som er ens fra år til år. Og det forklarer for eksempel, at det var de unge, som døde i 1918, da man havde en frygtelig aggressiv form af influenza. Det den hed den spanske syge. Alle de gamle der, de havde jo haft en masse forskellige andre influenzaer i løbet af deres liv, så de kunne altså stå imod den her nye aggressive form. Men de unge, som aldrig havde haft influenza før, der var det simpelthen for meget, og der døde jo som bekendt 50 millioner flere end i både 1. og 2. verdenskrig til sammen. Men coronaen ser ud som om, den opfører sig forholdsvis fredeligt med hensyn til immunitet. Og i det omfang, at den ikke muterer, så vil man forvente, at man kun skal have den en enkelt gang i sit liv. Så har vi en sms, som kommer fra en, som har lungesarkoidose, og hvordan bør jeg forholde mig til covid-19? Og det er et af de her spørgsmål, hvor jeg må sige, at det ved jeg ikke. Og spørgsmålet er, om der er nogen, der ved det. Jeg ved dog noget, som jeg kan fortælle, nemlig at der for nylig, jeg skal lige sige, at det vælter simpelthen ud med studier i øjeblikket. Hvis man kigger de medicinske databaser og ser, hvad der kommer af litteratur, så seriøst vælter det ud med artikler omkring den her COVID-infektion og sygdom. Og et af de studier, som kom ud, det var, at patienter eller folk i det hele taget, som har hjertesygdomme og som har endokrine sygdomme, altså sådan noget som diabetes og den slags, de har faktisk større hyppighed for at få coronavirusinfektion. Og så skulle man også tro, at kroniske lungepatienter havde for eksempel sådan noget med astma og kronisk obstruktiv lungesygdom, også havde større chance for at få det. Men det har de mærket nok ikke. Og det er jo helt uforudsigeligt, hvorfor det er sådan. Så derfor er jeg lidt betænkelig lige, når det går på lungesarkoidose. Umiddelbart skulle man tro, at man var mere følsom, men det kommer simpelthen til at vente til, at man har lavet studier, som viser, hvad resultatet er hos lige den gruppe af patienter. Men det er jo altid godt at være lidt forsigtig, og hellere være lidt forsigtig, end at gå ud og tro, at man kan Europa og verden, hvis man simpelthen har lidt svag helbred der, så er det bedre at være safe and sorry. Så jeg vil tage den lidt roligt, må jeg sige indtil. Så tror jeg, minsanden, vi har en seer igennem på telefonen. Ja. Og jeg hedder Knud. Hvad hedder du? Ja, goddag. Jeg hedder Lene Bock. Hej, Lene. Jeg er som mange andre
her i Danmark vaccineret med influenza her om efteråret. Har det indvirkning på, at eventuelt smitte? Altså tænker på, om det har indvirkning på coronasmitte? Ja, at man måske, det bliver mildere for os, hvis vi bliver smittet og selv. Ja, så det umiddelbart så vil jeg sige, at det nok ikke har den store effekt på corona. Ja. Det skyldes, at influenzavirus og coronavirus er meget forskellige, og det ene dækker næppe det andet. Det er sådan, at virus, der findes rigtig, rigtig mange forskellige slags virus, og nu hører vi meget om corona, men der findes rigtig mange forskellige slags virus. Der er faktisk så mange, som man inddeler dem i familier og arter og så videre, ligesom man gør i dyreriget og planteriget. Så, og der er det sådan, at influenzavirus og coronavirus, de er meget forskellige. Så jeg tror ikke, at der er noget immunitet, som krydsreagerer, som det hedder, mellem de to stammer. Men igen, det er noget, der bliver undersøgt senere hen. Ja. Jeg tænkte bare på, at hvis vi gjorde det, at det måske blev knap så voldsomt for os ældre. Ja. Ja, det kan jeg sagtens sætte mig ind i. Der vil jeg nu prøve måske at læne mig op mod nogle af de andre råd, som har været ude. Altså det her med at sørge for at holde lidt afstand til folk og sørge for at vaske hænderne lidt mere, end man plejer. Og i den sammenhæng, der er sådan en lille anekdote, som jeg synes er meget skæg, som går på, at der var nogen, der var så interesseret i håndsprit her forleden dag ude på Herlev Hospital, så de ligefrem gjorde sig jo lejlighed for at lave et røveri mod en af afdelingerne og røvede noget håndsprit. Og som en af vores studenter bemærkede, så måtte det være nogle røvere med en sort samvittighed og rene hænder, som havde gjort det. Men der vil jeg nu sige, at al den ulejlighed er jo meget rørende, men faktisk kan man komme lige så langt bare ved at bruge almindelig opvaskemiddel eller sæbe i det hele taget. Det virker faktisk lige så godt som sprit. Man kan ikke tage bare almindelig husholdningssprit og så fortynde den. Kan det også bruges? Det kan du tro, det kan. Men sæbe er jo alt andet lige mere skånsomt mod huden osv. Ja, men grunden til, at jeg er så skråsikker mod det her sæbe, det er, at jeg tog sådan en lille vævstyrkningsflaske, eller en lille dyrkningsflaske med, for at vise, at når vi dyrker virus i vores laboratorium, vi dyrker nogen, der hedder fager, som er nogle virus, som angriber bakterieceller. Fordi selvom bakterier de er små, så har de faktisk også sådan en slags midder på sig, som hedder bakteriofager. Det er altså det, der svarer til vores virus. Og hvis ikke vi fik skyllet de her glas fuldstændig hysterisk, når vi dyrkede vores virus i dem, så kunne de ikke gro de der virus der. Så jeg ved, at de der virus de er sindssygt følsomme over for sæbe, og det er de simpelthen, fordi de har sådan en fedt coating eller en fedt membran, og den bliver opløst af sæben. Så hvis ikke man kan få fat i det her håndsprit, så er man meget vel til at bare bruge almindelig sæbe. Der. Det er rigtig fedt. Ved du hvad, jeg er gammel sygeplejerske, men det er mange år siden, at jeg er gået ud af faget, så der er mange ting, som slet ikke er up to date, da jeg blev uddannet. Det er derfor, jeg spørger. Det lyder rigtig godt, men vi håber, vi kan komme lidt videre med nogle gode råd her. Så tak for det, du ringede i hvert fald. Det var super. Tak for dit spørgsmål. Ja. Tak skal du have. Hej, hej. Ja, vi har fået en sms. Jeg har svært nedsat lungefunktion, arbejde på plejecenter. Hvordan skal jeg forholde mig, arbejde eller blive hjemme? Ja, først og fremmest kan man sige, så skulle man måske i hvert fald lytte til, hvad arbejdsgiveren og hvad regeringen siger. De har sandsynligvis nogle retningslinjer til, hvordan at de lige har på det plejecenter. Men generelt kan man sige, at altså, som jeg lige nævnte det her studie, så ser det faktisk ikke ud som om, at lungefunktionspatienter er særligt udsatte for coronavirus. Det er mere nogle andre kroniske sygdomme, som jeg nævnte der med hjerte og med metaboliske sygdomme, altså endokrine sygdomme, som f.eks. diabetes. Så umiddelbart, så skulle der faktisk ikke være noget til hinder for at gå på arbejde. Omvendt så kan man sige, at et sted, som man absolut ikke vil have coronavirusinfektion, det er netop på plejehjem og på afdelinger, hvor der ligger syge patienter og ældre patienter i det hele taget. Man har fundet ud af, at det at være ældre og det at være mand faktisk er en risikofaktor. Det er også en risikofaktor ikke at komme ind med feber. Det er faktisk bedre at komme ind med feber. Det får man faktisk et bedre forløb af.
Og det jo, kan man tolke som udtryk for, at man har et godt immunsystem, som kan sætte gang i feberproduktionen. Og så er der faktisk en anden ting også, hvis man ikke har nogen appetit, når man kommer ind med de her tilfælde af coronavirus på hospitalsafdelingerne, så er det faktisk også en faktor, som gør, at man får et dårligere forløb. Og hvorfor det er sådan, ved man ikke, men det er nogle af de helt nye ting, som er kommet ud i studier, som altså er publiceret herinde for de sidste dage. Så der skal man være lidt forsigtig der. Men specielt med plejehjemmet der, prøv for alt i verden at undgå at få infektioner ind på de der afdelinger. Det vil koste menneskeliv, det er der ikke nogen tvivl om. Så ekstra forsigtighed omkring plejehjem og alderdomshjem og sådan nogle ting, det vil jeg helt klart anbefale. Jeg tror, vi har en seer mere igennem her, og jeg hedder Knud. Hvad hedder du? Jeg hedder Alice. Hej, Alice. Hej. Hej. Er det lægen, jeg taler med? Ja, det kan du tro. Ja. Ja. Du taler med Alice fra Silkeborg. Ja, hej. Hej. Jeg har hørt i fjernsyn, at der skulle komme nogle scanner fra Amerika eller fra udlandet. Ja. Til København og Aarhus og væk det sidste. Men hvornår bliver de taget i brug? Altså på at undersøge, om man har... Ja, faktisk tror jeg, at det, der er nok at tale om, det er jo, at de metoder, man bruger til at scanne patienterne for, om de har de her sygdomme, det er faktisk nogle meget veletablerede og ganske altså rutinepræget undersøgelser i virkeligheden. Så man kan bruge det til rigtig mange forskellige ting. Man kan bruge det til sygdomme, men man kan også bruge det til genetiske undersøgelser. Man kan faktisk også bruge det til sådan nogle retsmedicinske undersøgelser. Det er sådan en metode, som hedder PCR. Og alle kan stort set lave det hjemme på køkkenbordet i virkeligheden. Det, der ligesom er udfordringen i, når man pludselig skal teste en hel nation for de her ting, det er jo, at man skal have stor kapacitet på området her. Og der har man så købt nogle nye apparater hjem, nogle nye udstyr, som har en større kapacitet. Det var det, jeg hørte. Ja, og de kommer ret hurtigt i drift. Det er pære let at sætte op, og det kommer meget hurtigt i drift. Ikke? Flere kan blive undersøgt. Og faktisk, i relation til dine spørgsmål, så er det også sådan, at der er ligesom en ny strategi i det danske samfund nu. Jeg hører ikke så godt, hvad sagde du? Ja, jeg siger, at der er ligesom en ny strategi, altså en ny måde, man vil teste patienter og ikke-patienter på i Danmark nu. Fordi det, man har gjort indtil nu, det er, at man har testet dem, som troede, de var syge, eller man har testet dem, som sagde, de var syge. Ja, netop. Men nu vil man faktisk teste en mere bred del af befolkningen. Nu vil man gå ud til de praktiserende læger, og så vil man bede dem om at teste tilfældige personer. Det lyder godt. Det lyder nemlig godt, fordi på den måde så kan man få et meget bedre billede af, hvordan det foregår ude i befolkningen. Og sikker på, at man ikke smitter andre. Ja. Man render rundt med. Men man får også sådan et baggrundsbillede af, hvor mange render i virkeligheden rundt derude, uden at have nogen symptomer. Det er utrygt, jo. Ja, det er utrygt. Tak skal du have. Tusind tak. Ja, det vil sige, at jeg kan godt gå op til min læge og... Faktisk er det bedre, hvis du skal testes, hvis du tror, du er syg. Ja, men jeg går og være snottet og forkølet, og jeg er blevet 80, så jeg bliver en ældre dame. Det bedste, du kan gøre, det er faktisk at ringe til ham, fordi han er ikke så interesseret i at få patienter op i sin venteværelse, som Nej, kan smitte andre. Det er klar så start med at ringe til ham. Så jeg snakker med hende, min læge. Ja. Tak skal du have. Tak skal du have. Tak for, at du ringede. Det var rigtig hyggeligt. Ja, og vi har et sms-spørgsmål her. Hvad er det, der gør coronavirus så farlig i forhold til en almindelig influenza? Og der kan man lige, hvis nu vi skal være sådan lidt panettengryne, så kan man sige, i forhold til en almindelig influenza, altså coronavirus er jo ikke en influenza, altså, og det er ikke en usædvanlig influenza, det er simpelthen en helt anden sygdom. Men hvis nu man lige ser bort fra det og siger, hvad er det, der gør coronavirus så farlig i forhold til influenza, så kan man sige, at coronavirus er lidt mere smitsom end influenza. Det smitter nok en faktor 2 i forhold til influenza. Der er sådan nogle infektionsratioer, altså nogle infektionsforhold, hvor man siger, at almindelig influenza, brugte jeg selv ordet, men hvor influenza, det smitter, der smitter man cirka 1-2 andre personer måske. Men corona, der smitter man måske lidt mere, måske 2-3 eller 4 måske ovenikøbet, inden man får inddæmmet smitten. Så den er lidt mere smitsom end influenza. Og så kan man sige, at en anden ting, som gør den mere farlig, det er, at den er faktisk en del mere dødelig. Der er faktisk en del flere folk, som dør af den, end som dør af influenza. Der er cirka 0,1% af dem, der altså 1 ud af 1.000, der dør
af influenza, men der er cirka 1,5% eller 2%, eller det varierer jo lidt, hvorfor nogle populationer, eller hvorfor nogle befolkninger, man kigger på, men altså 1,5% måske. Det er altså noget, der ligner 15 gange mere, altså 15 gange flere mennesker, der dør af coronavirusinfektionen. Men det er altså overvejende ældre, og det er faktisk også overvejende mænd, der er en bias i det, og det kommer selvfølgelig også an på, hvorfor nogle populationer, man kigger på. Altså 1,5% af hvad, kan man spørge? Er det af dem, der bare bliver testet positive, eller er det af dem, som kommer ind på hospitalet, eller er det dem, som kommer ind på intensivafdelingen, eller er det dem, som ligger på intensivafdelingen og kommer i respirator? Og der kan jeg sige, at det er altså af dem, som man tester positive. Og hvis man går igennem rækken der med dem, der kommer på hospitalet, og dem, der kommer ind på intensivafdelingen, og dem, der kommer ind på og kommer i respirator, så stiger dødstallet faktisk gennem rækken der. Så det er beregnet altså på den generelle befolkning der, når man er testet positiv. Jeg tror, vi har en seer mere igennem her, og jeg sidder klar til at svare på dit spørgsmål. Jeg hedder Knud. Hvad hedder du? Jeg hedder Angelia Rosmund. Hej. Hej. Hvad har du spørgsmål om corona? Jeg har det spørgsmål, at de unge mennesker kan ikke rigtig forstå, at de ikke kan få lov at tage det offentlige. Og så er det, jeg tænker, at, altså hvor meget hænger det i luften, hvis ikke de rører noget, eller hvis ikke de sidder på noget, eller altså er der smitterisiko ved bare at opholde sig i en togkupé, selvom der ikke er andre mennesker til stede, for eksempel? Ja, det er der, men det er ikke sådan en typisk måde at blive smittet på, faktisk. Der er faktisk nogen, der har lavet nogle studier nu over, hvor længe den her virus den overlever i omgivelserne. Og den kan godt hænge i luften i nogle timer. Og den kan også sidde på forskellige materialer i omgivelserne, faktisk i flere dage. Ja. Og der er det sådan, at for eksempel hvis man har nyst i hånden og taget på et håndtag, og der kommer en anden og tager på det samme håndtag, så kan man få den overført på den måde. Ja. Men, og det er derfor, at det her råd ude med, at man skal vaske sine hænder lidt hyppigere, end man ellers gør. Men det her med med dråbeinfektioner og med at indånde hinandens nysepartikler, eller sådan nogen hedder, det er sådan set en reel fare i små rum. Det er ikke så stor en fare udenfor, fordi hvis man nyser ud, når man udgår en tur et eller andet sted, så lynhurtigt så blæser det væk, og det bliver fortyndet, og der er ikke så stor fare ved at gå rundt udenfor, kan man sige, når man ikke lige går i nærheden af nogen, der er smittet. Men i et lille rum, hvis man sidder i en lille kupé, nu er der ikke så mange seksmandskupéer hos DSB, men jeg går ud fra, der er sådan lidt større kupéer i vores dage. Men hvis man sidder i en lille kupé, eller hvis man sidder i et lille rum hjemme på den tages skyld, sammen med andre, som er smittet, så kan partiklerne ligesom ikke rigtig komme nogen steder, og så bliver de så ved at svæve rundt i nogle timer, ikke? Og der kan man altså få. Men det kan faktisk også smitte med materialer. Man har undersøgt, hvordan det overlever på plast, og hvordan det overlever på metal og sådan nogle ting. Og der har man fundet, at kobber er faktisk en metal, hvor det ikke overlever så godt på. Okay. Så, og det er faktisk ikke så overraskende i virkeligheden, fordi kobber er giftigt for alt biologisk. Okay. Det er derfor for eksempel, at man har på spiraler, som man bruger til svangerskabsforbyggelse, der har man sådan en lille kobbertråd, der er viklet rundt om spiralen. Og det er simpelthen for at have sådan en kemisk toksisk virkning inde i livmoderen også. Så man kender godt det her med, at kobber er giftigt. Så hvis man har et dørhåndtag, der laver kobber, så lever man sit liv lidt sikrere i de her dage, end man ellers gør, hvis man har. Så jeg skal ikke lade min søn tage toget, så er det bedre at hente ham. Han skal ud og cykle, ikke? Motion, det er altid godt, ikke? Så du ham bare på cyklen. Ja, det var et argument. Ja. Ja. Tak skal du have, fordi du ringede. Det var rigtig fint. Tak skal du have. Ja. Super. Så har vi en sms igen. Hvorfor er der så mange smittede mænd i forhold til kvinder? Det er også et rigtig godt spørgsmål, som jeg ikke kan svare på, og som jeg tror ikke, der er nogen i denne verden, der egentlig har noget godt svar på. Men vi kommer lidt nærmere hele tiden. Faktisk også lige her, en af de sidste dage, har man fundet ud af, hvordan virus det kommer ind i celler.
Og der kan man sige lige det, hvordan det kommer ind i celler, er faktisk ikke noget, der umiddelbart lige skulle kunne forklare, hvorfor der er altså hvorfor mænd det bliver smittet mere end kvinder. Men meget interessant er det faktisk. Jeg synes, det er voldsomt interessant. Så findes der et protein i lungerne, som hedder angiotensin converting enzyme, altså angiotensin omformende enzym, kan man sige. Og hvorfor er det så interessant? Ja, det er det fordi, at det er et af de enzymer, som er med til at styre folks blodtryk. Og der er garanteret mange, hvis nu i efterudsendelsen, jeg går hen og kigger lige i medicinskabet engang, så kunne der være mange af jer, som spiser noget, der hedder ACE-hæmmere, altså angiotensin converting enzyme hæmmere. Og det er faktisk lige præcis angiotensin converting enzyme, som konverterer et protein, altså som omformer et protein, som kommer fra nyrerne, fra noget, der hedder angiotensin 1 til noget, der hedder angiotensin 2. Det er lige præcis det enzym, som bakterien eller som den her coronavirus den går ind i cellen på. Og det synes jeg er lidt interessant, men faktisk nu ved man helt præcis, hvordan det kommer ind i cellerne. Men det her med mænd og kvinder, det er nok måske noget mere med, at mænd har en anden adfærd, kunne det være. Det er fuldstændig gætværk det her. Men det kunne være, at mænd har en anden adfærd end kvinder, og de tænker, det kan godt være, at statsministeren synes, at vi skal blive hjemme, men altså, jeg skal altså lige hen og møde en eller anden eller sådan nogen. At de på en eller anden måde er lidt mere frie i deres adfærd. Men ellers, biologisk er der i hvert fald ikke lige for øjeblikket i hvert fald nogen forklaring på, hvorfor det er sådan. Så det er også et af de spørgsmål, som vi kommer til at få svar på måske senere hen. Så. Vi har en sms. Hvor langt er vi kommet med en vaccine? Kommer den snart? Faktisk var der rapporter her i dag eller i går med, at man for første gang har prøvet en vaccine i mennesker nu. Og det er jo første step, kan man sige. Men at tro, at den bliver færdig i forbindelse med den her epidemi, eller som man kalder det, pandemi, når det er en epidemi, som kører over hele verden, det er nok lidt for optimistisk, fordi man stiller jo nogle krav til, hvordan de her vacciner, hvordan de kan appliceres i den generelle befolkning, uden at man er udsætter den her befolkning for nogle risici. Så man vil lave alle mulige test på dem og se, at man ikke får bivirkninger af det. Og når man har gjort det, og man har set, at vaccinen virker, så bliver den så altså frigivet til almen brug. Men for at være lægemiddel, kan man sige, er der forskellige steps, som man går igennem. Det første step, det er, at man prøver at give det til nogle ganske få personer og ser, om de har nogle bivirkninger af det. Simpelthen, om de tolererer den her vaccine i det her tilfælde. Og hvis de gør det, så er det næste step, som det, man kalder fase 2. Der vil man se, om der er en virkning af det. Så der vil sige, at der vil man altså vaccinere en lidt større del af befolkningen, og så vil man vente på, at der kommer sådan en coronavirus-epidemi igen måske. Og så vil man se, om de har en lavere infektionsgrad end dem, der ikke fik vaccinen. Og så er der forskellige andre faser, hvor man så laver større afprøvninger for at se, om det også holder på hele populationer, altså på hele befolkningsniveauer. Så der er lidt vej igen. Men det helt utrolige er jo, at man faktisk har, altså i løbet af nogle ganske få måneder, har man faktisk fundet alle mekanismerne stort set for, hvordan den her virus den opfører sig. Altså vi ved, som jeg lige sagde, hvordan den kommer ind i cellen. Vi ved faktisk også noget om de proteiner, som virusen den har. Og den har blandt andet nogle proteiner, som sidder i overfladen af virusen, som er helt essentielle for virusens funktion. Nogle membranproteiner, som det hedder. Og de her membranproteiner har man nu 3D-strukturen af, altså den tredimensionelle struktur af proteinet der. Og man kan gøre det, at når man har sådan en 3D-struktur, så kan man køre det op mod alverdens lægemidler i den her verden. Altså man kører den op mod databaser på adskillige millioner forskellige mulige mediciner der, som man eventuelt kunne behandle den her virus med. Og så kan man tage dem, som passer ind i den her tredimensionelle struktur, som de her proteiner har. Og der har man faktisk allerede nogle forsøg ude, hvor man kan vise, at der er faktisk medicin, som hæmmer den her virus. Og et af dem er som en klorokin, som er et gammelt malaria-middel.
Og hvordan det lige har sammenhæng med coronavirus, det ved man faktisk heller ikke. Men det her klorokin, det virker faktisk det, der hedder in vitro. Det vil sige, det virker i reagensglasset. Og det kan man sige, det er så det næste step, er at prøve at se, om det også virker i celler og i mennesker. Så der er flere forskellige af sådan nogle på vej. Der er også et stof, som man egentlig havde udviklet til Ebola, som er den her forfærdelige, næsten 100% dødelige sygdom, som skyldes sådan et filovirus, sådan et trådformet virus, som jo altså man især har haft i endemisk i Afrika. Men det virkede faktisk ikke særlig godt på Ebola. Så har man fundet ud af, at det her, den her antimetabolit, altså, som bliver indbygget i virusen der i dens DNA, når den, og RNA, når den deler sig, der virker det faktisk ret godt mod coronavirus. Så man har altså ligesom forskellige måder, man kan attacke dem på. Man kan lave en vaccine, men man kan altså også give nogle små metabolitter, altså små farmaceutiske lægemidler der, som kunne tænke sig at hæmme virusen direkte. Så der arbejdes i fuld gang i laboratorier over hele verden på at få løst de her problemer og få lavet nogle effektive behandlinger. Og så kan man sige, så det spændende, det bliver jo, om der overhovedet bliver brug for den, fordi den her coronavirus, den ligner meget SARS, som man havde på et tidspunkt også i Kina. Den er faktisk 70%, det hedder homolog, 70% ens i dens arvemateriale med SARS-virus der. Og der, med SARS, der nåede man også og fik lavet noget vaccine. Men pludselig så var SARS væk igen. Den var simpelthen ude af den verden. Og så ligger vaccinen nu og samler lidt støv, indtil man ser, om den dukker op igen. Men det samme kunne tænkes at ske med den her coronavirus. Pludselig kan den være væk, når det bliver sommer og sol. Vi kan også være, at det er begyndelsen til noget, der ligner en influenza-mekanisme, hvor vi altså hver år har en ny og lidt anderledes form af corona. Vi ved det simpelthen ikke, men fremtiden vil vise det. Jeg tror, vi har en seer igennem her, og jeg hedder Knud. Hvad hedder du? Jeg hedder Connie. Ja, hej Connie. Jeg vil bare lige spørge, synes du ikke, at man skal have sådan en mask på, altså næse og mund, når man går i butikker? Jeg har faktisk taget en med her, som jeg kan tage på her. Men det er jo sådan, at der er jo lidt delte meninger om det er effektivt eller det ikke er effektivt. Og det ser ud som om i øjeblikket, at det faktisk ikke er det mest effektive, man kan gøre. Nej, og det skyldes simpelthen, at virus, de er så ufatteligt små, så selvom der i sådan en maske her er små huller, som jo altså kan stoppe større partikler, så kan virus, når de kan smutte lige igennem her. Så jeg vil sige, at det faktisk det mest effektive, det endelig skulle være, det var, hvis man selv havde coronavirusinfektion og gik og nøs hele tiden, så kunne det måske være en idé at tage sådan en maske på, fordi så kom ens nys aldrig længere end til masken her. Men ude i det pulserende liv derude på gaden og sådan nogle ting, der for det første så chancen for at få en partikel, når man bare går i fri luft, er faktisk ikke så stor. Det er mere, hvis man er i små rum, og folk de nyser på hinanden, og man udveksler håndtryk og sådan nogle ting. Så dels så er der ikke stor eksponeringsrisiko, og dels så kan det faktisk ikke stoppe det, fordi selvom der er meget små huller i sådan her, så er virus bare meget mindre, ikke så? Ja, nu mener jeg, hvis man er i butikker. Ja. Indendørs, kan man sige, der har man så det her med, at der kan partiklerne, nysepartiklerne, ligesom ikke rigtig slippe væk, og der vil de formentlig være i luften et stykke tid. Men stadigvæk er det nok sådan, at man kan simpelthen ikke filtrere det godt nok med sådan en maske her. En anden ting, det er, at sådan en maske her slutter overhovedet ikke tæt. Selvom jeg tager den på her og binder den op her og strammer den osv., så er der alligevel herude i siden, er der nogle mellemrum her mellem min kind og masken her, som gør, at der kommer så helt ufiltreret luft ud og ind og sådan nogle ting. Så effektiviteten af masker er desværre ikke så stor, men håndvask er faktisk en langt bedre ting, og så holde lidt afstand, ikke? Fordi når folk de nyser osv., så er det altså inden for nogle meter. Så det. Der er lige en anden spørgsmål, jeg spørger dig om. Ja, men lad os da tage det med det samme.
Nu når jeg har diabetes 1, er så i risikogruppen? Ja, det er du faktisk. Du er faktisk mere i risiko, end hvis du ikke har type 1-diabetes. Så jeg vil være lidt mere forsigtig. Du er mere følsom over for smitte, faktisk, ifølge et helt nyt studie. Ja. Så pas lidt på dig selv. Sørg for at vaske dine hænder. Og altid, når jeg er oppe i butikken, så vasker jeg hænder både ud og ind. Ja, det lyder rigtig godt. Tak skal du have, fordi du ringede. Jeg kan se, der er et nyt spørgsmål på vej her, så det vil vi lige tage også. Det er Marianne, som spørger, at om en gravid kan overføre smitte til et ufødt barn. Det er igen et spørgsmål, som man faktisk ikke rigtig kan sige så meget om, men man kan sige, at der er en gravid, som har overført smitte til sit fødte barn. Og jeg vil sige, hvad er nu forskellen på det? Ja, det er jo, forskellen er jo faktisk, om de her virus, om de kan krydse placenta, som er livmoderen, jeg er ikke så god til det her danske udtryk, men om de kan krydse moderkagen, hedder det på dansk, eller de ikke kan. Det er selvfølgelig vigtigt, fordi der er virus, som kan påvirke fostret. Altså der er nogle frygtelige eksempler med røde hunde, for eksempel hvis gravide de får røde hunde, mens de er gravide, og især tidligt i svangerskabet der. Så kan barnet blive født med misdannelser og alt muligt andet. Så derfor er det super interessant at vide, om de her virus, om de kan overføres via moderkagen, eller de ikke kan. Den her kvinde, som jeg lige fortalte om, hvor man altså konstaterede, at hun havde coronavirus, og hendes fødte barn havde coronavirus, der ved man jo strengt taget ikke, om hun har overført den her smitte, efter at barnet er født, eller om barnet har fået smitten i livmoderen der. Og det ved man simpelthen ikke i øjeblikket. Men i hvert fald vil man nok tage lidt forholdsregler, hvis man ved, at man er ved at skulle føde og har fået den her coronavirusinfektion. Man vil prøve at undgå at få det overført til det fødte barn i hvert fald. Det bør man helt klart gøre. Jeg tror, vi har en seer igen her måske, som vil sige noget med et spørgsmål. Ja. Jeg hedder Knud. Ja, goddag. Jeg hedder Kurt. Hej, Kurt. Jeg vil gerne spørge, hvordan kan ældre mennesker, der ligger mellem 80 og 90 år, hvordan kan de styrke deres immunforsvar? Ja, det er da et rigtig godt spørgsmål. Man kan sige, at det gælder jo sådan set for alle mennesker, hvordan de kan styrke deres immunforsvar. Ja. Ja. Og det kan man sådan set gøre ved, på mange måder, kan man sige. Man kan sige, at det gode ved det, det er, at det koster som regel ikke noget, og det er nogle helt simple midler, der skal til. Man kan for eksempel sørge for at få sin gode søvn. Hvis man ikke sover godt om natten, eller hvis man sover for lidt, eller ikke har tid at sove og sådan nogle ting, så er man faktisk mere følsom over for infektioner. Jo. Så skal man spise almindelig sund mad, sørge for spise helt almindelig mad, sørge for at være i god ernæringstilstand, sørge for at komme ud og dyrke lidt motion. Det er faktisk også en faktor, som kan styrke ens immunforsvar. Ja. Og det er i øvrigt stort set medicin mod alt i det her verden. Det er, motion er helt fantastisk middel til at komme i bedre sundhed, uden bivirkninger af nogen art, kan man sige. Så de tre ting, vi har sige, det vil i hvert fald være nogle ting, ja. Men man begynder jo at forstå lidt mere om, hvordan immunsystemet og nogle af de andre systemer i kroppen hænger sammen. Og for eksempel har man også snakket om, kunne det være en psykisk komponent af påvirkning på immunsystemet. Og det tror man måske også nok, at der er, sådan så hvis man går med mange bekymringer eller depression osv., at man så også faktisk kan se det afspejlet i immunsystemet. Ikke? Det kan jeg roligt sige, at hvis man løber en tur, så bliver man glad. Så det vil også virke på det, faktisk. Men det vil være de ting, som jeg vil sige. Jeg vil ikke umiddelbart gå rundt og tænke på medicin eller sådan nogle ting omkring styrke sit immunforsvar. Det er de helt simple ting, der skal til at leve et regelmæssigt sundt og fornuftigt liv. Så. Ja, nu sidder jeg på det rette spor. Ja, så, men det lyder godt. Tak skal du have, fordi du ringede. Ja, tak. Tak skal du have. Ha' det godt. Hej, hej.
Så har vi en sms, er det okay at mødes med venner og for eksempel gå en tur, hvis man blot holder afstand og ikke krammer? Det må man sige, at i øjeblikket er det okay, men vi er jo lidt spændte faktisk på, hvad dronning Margrethe siger her klokken 8. Fordi, som jeg lige sagde, så er der i Frankrig er der indført udgangsforbud. Man må simpelthen ikke gå udenfor, medmindre man skal på arbejde eller medmindre man skal købe ind. Og hvis det er det, som dronning Margrethe hun, har tænkt sig at sige her klokken 8, så vil svaret efter klokken 8 på det her spørgsmål være, at så er det faktisk ikke okay at gå udenfor med at gå en tur, så skal man faktisk blive hjemme. Men dronningen har faktisk ikke sendt sin tale til os herinde på DK4, det er vi jo selvfølgelig lidt sure over. Men vi må se, hvad hun siger, og om der rent faktisk bliver indført udgangsforbud i Danmark. I så fald kan man jo roligt kalde det en drastisk middel der til at bekæmpe den her infektion. Så i øjeblikket skal man skynde sig at gå en tur inden klokken bliver 8, måske. Ja, så har vi en telefon igennem igen, kan jeg høre. Så, og jeg glæder mig til at høre, hvad spørgsmålet lyder på. Jeg hedder Knud. Hej. Dog, det er Johnny. Hej, Johnny. Hej. Hvor ringer du fra? Jeg ringer fra Veksø. Ja. Lige uden for København. Det lyder hyggeligt, ja. Jeg har gået nogle dage, og sådan, synes, jeg har fået det lidt gradvist mere og mere skidt. Og i dag kommer jeg så hjem fra arbejde, og synes, at min feber den er blevet lidt høj. Jeg synes, den er på 38,1 nu i morges, hvor den 37,4, hvilket jo ikke er så slemt, men ja. Så det er mere det der, hvor længe skal man egentlig gå med, jeg synes, man har det skidt, før man ligesom gør mere alvorligt ud af det. Ja, det er jo et godt spørgsmål, kan man sige. Umiddelbart, så når nu vi snakker corona, så kunne du sagtens have en corona-infektion kørende med de symptomer, som du har der. Men du kunne også have en influenza kørende, eller du kunne også have en forkølelse kørende, eller du kunne have begyndelsen til en lungebetændelse kørende, eller du kunne næsten have hvad som helst kørende. Ikke? Så man kan sige, at rekommendationerne i øjeblikket er, at hvis man har lette symptomer, så skal man holde sig hjemme, og man skal putte sig lidt under dynen, hvis man har lyst til det. Og kun hvis man får symptomer, som man synes kræver en mere alvorlig behandling der, så skal man henvende sig til lægen. Men man skal faktisk ikke begive sig derhen, man skal faktisk ringe til ham. Og så vil han, hvis han synes, at det lyder som noget, der skal ses på, så vil han sende dig videre til en hospitalsafdeling, hvor de så er håndteret til at klare de her ting. Og der vil du efter al sandsynlighed blive testet for corona. Så det er dig selv, der afgør, hvornår du synes, at nu skal der ligesom ske noget, ikke så? Men du skal jo ikke ligge alt for længe, før du synes, at nu skal der altså ligesom ske et eller andet. Du nævnede før det her omkring, at hvis man havde for højt blodtryk, så kunne det også have en indflydelse, ja. Sandsynligvis. Ja. Og jeg har også for højt blodtryk, så det er måske bare en lille dråbe mere i oven i grunden for alt det her. Ja. Man kan sige, det er jo kun, altså man taler jo altid om sådan nogle relative risici i de her ting her. Det er jo ikke sådan, at hvis man er fuldstændig perfekt rask, at man så ikke kan blive smittet med corona. Alle kan jo blive smittet med det. Men det er jo bare sådan, at man kan sige, når man har nogle af de der disponerende, altså de der faktorer, som gør, at man lettere kan få sygdomme, så kan man give sig til at regne på, at det for eksempel har forhøjet blodtryk, eller det har diabetes, eller så har man så en risiko, som er 1,2 måske gange højere end dem, som er helt raske. Ikke? Så alle de her ting, alt er jo statistik, men statistik gælder jo ikke på det enkelte individ. Altså man kan regne på det på populationsniveau, altså på befolkningsniveau, men om man skal afgøre, om den ene person har det ene eller det andet, så skal man simpelthen have fat i laboratoriet og teste for, om det er det ene eller det andet. Ikke? Så du må lige se, hvordan det ser ud, ikke? Og så, jeg ser tiden lidt andet, og så jeg har heldigvis 2 fridage sidst på ugen, så okay. Jeg tror, jeg bliver hjemme i morgen, og så får vi jo en dag. Det lyder rigtig, rigtig fornuftigt. Ja. God bedring i hvert fald med dig, og tak fordi du ringede. Super. Det er godt. Tak skal du have. Hej. Hvad har vi? Her der har vi en sms. Hvad siger du til forskningen i Australien, hvor der er positive resultater ved at kombinere HIV og malariastoffer? Det lyder faktisk rigtig interessant. Som jeg sagde der, så
er man begyndt at kigge på nogle af de her stoffer, som man har brugt til andre virusinfektioner. Det er jo sådan, at når vi bliver inficeret med bakterier og bliver syge af det, så er det relativt nemt at gøre noget ved, fordi bakterier er simpelthen så jordskredsagtige forskellige i forhold til vores celler. Så det er nemt at finde stoffer, som altså påvirker de her bakterier og slår dem ihjel. For eksempel altså typisk penicillin, som jo ikke gør noget som helst i vores krop, hvis man da altså ikke lige er penicillinallergiker. Men ellers er penicillin jo stort set uden bivirkninger. Men bakterierne, de kan jo ikke klare det, hvis de ellers er følsomme over for det. Men når vi kommer til virus, så er det faktisk en anden sag, fordi virus, de ligner heller ikke vores celler særlig meget, men virus er så simple i deres opbygning, så de kan ingenting, uden at de bruger vores celler. Så virus, de går ind i vores celler, bruger hele vores apparat i cellen til at lave nye viruspartikler med, og på den måde så smadrer de vores celler, og der kommer nye partikler ud af cellerne der, som kan inficere nye celler. Og på den måde så fortsætter det et stykke tid, indtil der er så mange celler, som er inficeret, så mange virus, der er blevet opformeret i kroppen, så vi begynder at nyse de her virus ud og smitte andre mennesker. Men der er det som sagt sådan, at at finde noget, som påvirker en virus, som ikke påvirker vores egne celler, det er faktisk lidt af et kunststykke, fordi netop fordi, at virusene, de bruger vores egne celler, så er det virkelig svært at finde noget, som er så selektivt på virus, at de kun virker på virus. Men man kender faktisk det, der hedder antivirale midler, og de er jo især kommet i vælten, kan man sige, efter at vi fik HIV-sygdommen der i 1985. Og der har man så fundet en række stoffer, som kan hæmme de her virus. Og der er ligesom to slags af dem, kan man sige. Der er nogen, som går ind og hæmmer DNA'et. Ja, det er så et dårligt eksempel, fordi HIV-virus, det er altså faktisk en RNA-virus. RNA, det er bare en anden slags arvemateriale. Men der er stoffer, der går ind og hæmmer, og simpelthen bliver indbygget i dens arvemateriale, og det gør, at virusen ikke kan formere sig så meget, som den ellers kunne. Den anden type af stoffer, som man bruger til at bekæmpe HIV-infektioner med, det er dem, der hedder protease-hæmmere. Og proteasehæmmere, det er altså hæmmere, altså stoffer, som hæmmer funktionen af de stoffer, som hedder proteaser. Og proteaser, det er nogle stoffer, som klipper proteiner i stykker. Og de der stoffer, som klipper proteiner i stykker, det er en meget vigtig funktion i virus, at de skal kunne klippe deres proteiner, som de får cellerne til at producere, sådan så at de kan lave de rigtige nye viruspartikler. Men så altså antimetabolitterne, som går ind i RNA'et, og så proteasehæmmerne, det er de to grupper. Og der er det faktisk sådan, at man er begyndt at få nogle idéer fra de der HIV-virus til at prøve at kombinere behandle coronavirus-infektionerne med. Man prøver simpelthen nogle af de gamle stoffer, som man ved virker på HIV. Og så har man så kombineret det i det her tilfælde med malaria-medicinen der, som man altså ved virker i reagensglasset på cellekulturer, som man kan køre i laboratoriet. Og hvad resultatet er, det ved man så ikke, men det er et rigtig godt bud på en behandling, som kunne være effektiv. Og i det hele taget kan man sige, at nu ikke generaliserer en lille smule omkring det her. Hvordan finder man overhovedet ud af, hvad der er af nye behandlinger, hvis man går med en eller anden forhold til sjældent sygdom, eller et eller andet, man ikke rigtig synes, at man kan komme igennem med i sundhedsvæsenet herhjemme? Så findes der en hjemmeside, som hedder clinicaltrials.org. Og det er simpelthen en hjemmeside, som alle verdens forskere i hele verden skal skrive sig op på, hvis de laver medicinske forsøg med sygdomme og med nye behandlingsmetoder. Så clinicaltrials.org kan man gå ind og se på, og der vil sådan et eksperiment sikkert, eller sådan en undersøgelse sikkert stå faktisk. Så det bliver spændende at se, hvad der kommer ud af det. Så. Jeg tror, vi har en seer igennem her. Lad os se en gang. Ja, hej, jeg hedder Knud. Hvad hedder du? Jeg hedder Birte. Hej, Birte. Hej. Hvor ringer du fra? Jeg ringer fra Amager. Det ja. Hyggeligt. Kan jeg spørge om det, jeg vil spørge om nu? Det kan du tro, ja. Hvis jeg kan svare på det, så spørger jeg gerne. Ja. Ved du hvad, jeg er en gammel kone på 82 år, og jeg ville så gerne høre,
fordi det synes jeg slet ikke, man hører noget om. Jeg vil så gerne høre, når man har haft den sygdom, og hvis man har haft den, man er kommet ovenpå igen og sådan noget, er der nogen som helst problemer bagefter i form af overfølsomhed, hovedpine eller noget lignende-agtigt? Altså, hvis du forstår, hvad jeg mener. Ja. Det er virkninger på det. Ja. Det er også sådan en ting, som man ikke ved så meget om, men der er faktisk beskrevet tilfælde med, at folk har fået nogle følgesygdomme i lungerne af at have den her virus. Og det er jo ikke så mærkeligt, kan man sige, fordi den inficerer jo primært lungerne og luftvejen i det hele taget. Så hvis man har haft en rigtig slem omgang af det, så kan man altså formentlig se, at der vil være nogle ændringer i lungerne, som ikke kommer helt tilbage til, hvor de var, før man fik sygdommen der. Men langt de fleste, de kommer over det med god stil der, og bliver fuldstændig normale igen, kommer til at leve det liv, de har levet tidligere. Ikke? Så vi er ude i marginalerne her. Det er for alle praktiske formål en virus, som man kommer over. Langt de fleste har et forholdsvis moderat forløb, og kan sagtens komme over det. Det er lidt forskelligt i forskellige lande, hvor mange procent, man siger, der kommer på hospitalet, men altså, hvis man siger 10% eller sådan noget, så er det måske, typisk for lande rundt omkring, ikke så? Nu ved jeg godt, vi ikke ved noget om det så meget i hvert fald, og der sker ikke hver dag. Ja. Men når du nu siger det der med lungerne, så det var slet ikke noget, jeg ville tænke på at spørge om på nuværende tidspunkt, men når du nu siger det med lungerne, så kommer jeg alligevel til at tænke på, at jeg har ligget mange år på hospitalet i mine yngre dage på grund af tuberkulose. Ja. Det kan vel ikke have noget med det at gøre nu? Nej, tuberkulose, der ser man faktisk også nogle gange nogle forandringer, som ikke går tilbage i lungerne. Men det er jo sådan, at hvis du blev behandlet, som du skulle for tuberkulose dengang, så burde du ikke have noget som helst tilbage af den sygdom. Du er sikkert blevet behandlet på et tidspunkt, hvor den var, om jeg så må sige, nem at behandle, hvor man kun skulle have tre forskellige slags antibiotika, og så kun i et halvt år. Det er jo faktisk en rimelig svær sygdom at behandle. Ikke? Men nu om dagen, så er der jo så lagt det oven i den, at den også er blevet multiresistent. Så det vil sige, at den ikke virker. De her midler, som man plejer at give, de virker faktisk ikke så godt, som de har gjort tidligere. Så der må man finde på nogle nye behandlinger, og så det er blevet sværere. Men hvis du er godt behandlet, og hvis ikke du er for langt ude i forløbet, så burde det faktisk ikke være. Mere noget. Ja. Okay, så er jeg mere rolig. Det var da dejligt, hvis jeg kunne bidrage til det. men man kan jo ikke huske det hele, vel? Nej. Når man er så gammel, så er der sket mange ting. Ja. Tak skal du have, fordi du ringede. Det var rigtig fint. Tak for dit spørgsmål. Ja. Super. Hej, hej. Så har vi en sms. Ved man, hvordan at størstedelen af de smittede er blevet smittet, er det på ferie i udlandet under en handletur. Og det er også en af de ting, man er ved at kortlægge i øjeblikket. Man ved kun sporadisk, hvordan smitten er foregået. Faktisk leder man i Kina stadigvæk efter det, der hedder patient 0. Altså simpelthen den patient, som startede hele epidemien der, som man så i Kina. Men det er nok både det ene og det andet i virkeligheden, fordi der var for eksempel en dansk kvinde, som rejste til New Zealand her forleden dag og bragte smitten med sig til New Zealand. Og der ved man jo helt præcis, at det er simpelthen hende, som ankom som patient 0 på New Zealand. Og derfra, så hvis man har været hurtig, så har man altså kunne inddæmme smitten derfra. Men andre steder, for eksempel hvis man har været på afterskiing i en eller anden fjeldhytte i Alperne, så ved man, at der er altså for eksempel en bartender der, som formentlig har smittet noget, der ligner 100 patienter i den her ene bar. Og så det vil sige, at smitten kan være yderst, yderst forskellig, og afhængig af, hvor ops man har været på, at smitten den har fundet sted i forskellige lande og under forskellige omstændigheder, så har smittevejene været forskellige. Men så det er lidt svært at sige, hvordan det har foregået, men en ting faktisk, som man også har lært de aller sidste dage, det er, at sygdommen smitter faktisk primært i den tidlige fase. Den smitter altså på det tidspunkt, hvor personen, som er blevet smittet, ikke
allerede har symptomer, men hvor sygdommen bare er lige så stille under udvikling. Og så i de tidlige udbrud, altså hvor folk de begynder at føle sig sådan lidt skidt tilpas, på et eller andet tidspunkt, så slår immunsystemet ind og finder ud af, at der er noget, der er helt galt her, og begynder at lave alle de her normale mekanismer, som i øvrigt også er blevet kortlagt her de sidste par dage, og som i øvrigt ikke var særlig overraskende, fordi det er de samme mekanismer, som man ser ved enhver infektion. Men på det tidspunkt, hvor immunsystemet det kigger ind der, der smitter man så ikke så meget mere. Så man skal altså tænke på, at det er den helt tidlige fase, og det er i den fase, hvor symptomerne begynder at vise sig. Og så var det sidste spørgsmål, tror jeg. Og det er simpelthen, hvad vi nåede i dag. Men det har været rigtig hyggeligt at sidde her og snakke om corona. Sådan nogen som os, vi elsker at snakke om det, vi laver. Så tusind tak for alle de gode spørgsmål. Jeg synes, det var nogle rigtig relevante spørgsmål, og nogle af dem fik mig i hvert fald lidt ud på glatis der. Så det var som det skal være. Men sagen er, at vi lærer i øjeblikket her, og det bliver rigtig spændende. Husk at se dronning Margrethe her klokken 8. Hør, hvad hun har at sige, og se, om vi skal blive hjemme i morgen. Tak for i aften, og fortsat god aften. Stay healthy.